Lige nu sidder du på noget, der er mere værdifuldt end guld eller diamanter. Snart kan det blive dyrere end olie. Det er et enkelt glas vand. I den skræmmende situation, vi skal til at udforske, kunne det glas koste dig $50. Når du har set denne video, vil du præcis forstå, hvordan vand kan blive verdens farligste produkt. Nogle eksperter siger, at det allerede er ved at ske. Her er den skræmmende sandhed. Oliepriserne er faldet til ekstremt lave niveauer mange gange i løbet af de sidste 10 år. I mellemtiden har 2 milliarder mennesker verden over allerede ikke nok vand. Men hvad sker der, når tingene bliver værre? Hvad nu hvis den væske, der udgør 60% af din krop, bliver mere værd end den væske, der driver din bil? I dag udforsker vi en verden, hvor hver en dråbe tæller. En verden, hvor det at overleve kan koste hele lande alt, hvad de ejer. Lad os forestille os dette scenarie. Det er 6 måneder fra nu. Du vågner op og tjekker din telefon. Overskriften lyder: globale vandpriser overhaler olie, $150 per tønde. Du tænker, at det er umuligt, men her er, hvad der skete i løbet af natten. Voldsomme tørker ramte 3 kontinenter på én gang. Underjordiske vandforsyninger i landbrugsområder tørrede fuldstændig ud. Industriulykker forurenede vigtige ferskvandskilder. Alt dette skabte en perfekt storm. Inden for 48 timer tredobles prisen på flaskevand. Det betyder, at de er 3 gange højere. Inden for en uge er de 10 gange højere. Den flaske vand til $2 i din lokale butik, nu koster den $20, så $35, så $50. Du løber ind i dit køkken og tænder for hanen. Vandet er brunt og begrænset. Det koster dig $8 per gallon på din vandregning. Din månedlige regning plejede at være $4. Nu er det $1.200, og det er kun begyndelsen. Her er, hvad der virkelig er chokerende. I modsætning til olie kan du ikke vælge at undvære vand. Du kan gå eller cykle i stedet for at køre, men du har brug for omkring en halv gallon vand om dagen, bare for at overleve. Det er $1.460 om året bare for ikke at dø af tørst, og vi har endnu ikke talt om madlavning, rengøring eller vask. Husk, det handler ikke kun om drikkevand. Lad os se, hvad der sker nu. Restauranter lukker med det samme. Et enkelt måltid kræver flere liter vand til madlavning og rengøring. Når vand koster mere end selve maden, kan restauranterne ikke holde åbent. Fastfoodkæder lukker. Caféer låser dørene. 70% af medarbejderne i fødevarebranchen mister deres job natten over. Hylderne i dit supermarked er tomme, ikke fordi der ikke er mad. Det er fordi landbruget bruger 70% af alt ferskvand i verden. Landmændene står over for et umuligt valg. De kan vande deres afgrøder og tabe penge eller lade dem dø. At producere et enkelt pund oksekød kræver 1.800 liter vand. Med de nye vandpriser ville den burger koste $14.400. De fleste landmænd lader deres marker dø. Det bliver dyrt at holde sig ren. Hospitaler må beslutte, hvem der får rent vand til operation og hvem der ikke gør. Et enkelt brusebad bruger 17 liter vand. Det er $136 hver gang du vil blive ren. De fleste mennesker bader 1 gang om ugen med en spand og en svamp. Vi vender tilbage til praksiser fra middelalderen. Den industrielle produktion bryder sammen. At fremstille en enkelt bil kræver 39.000 liter vand. En bomulds t-shirt kræver 713 liter. Et par jeans kræver 2.700 liter. Fabrikker verden over lukker ned, ikke fordi folk ikke vil købe ting. De lukker ned, fordi produktionsomkostningerne er umulige at håndtere. Den globale arbejdsløshed når 4%. Her er statistikken, der burde skræmme dig. Den gennemsnitlige amerikaner bruger 82 gallon vand om dagen. Med $8 per gallon er det $656 dagligt. Det er $239.404 om året. For en familie på 4, næsten $1 million hvert år bare til vand. Nu begynder samfundet at falde fra hinanden på måder, man ikke vil forestille sig. Glem alt om rig og fattig baseret på penge. Der er nu 3 klasser af mennesker. Den hydrerede elite er ultravelhavende mennesker, der lagrede vand tidligt, ejer afsaltningsanlæg eller kontrollerer ferskvandskilder. De lever præcis som før. De bader dagligt, vander deres haver og fylder deres swimmingpools, men nu bor de bag bevogtede mure. Den rationerede midte er sandsynligvis der, hvor du ville være. Du overlever på omhyggeligt beregnede vandbudgetter. Du har lært at brusebad på 3 sekunder med kun 1 gallon vand. Du går med det samme tøj flere gange. Du har erstattet din græsplæne med sten. Dit toilet har en spand ved siden af med et skilt. Hvis det er gult, så lad det stå.
Du opgiver din værdighed for at overleve. De tørstige masser er de milliarder, der ikke engang har råd til grundlæggende drikkevand. Flygtningelejre opstår omkring enhver tilbageværende ferskvandskilde. Floder bliver til krigszoner. Søer har militærvagter. Men her bliver det for alvor dystopisk. Vandkriminalitet bliver den nye narkohandel. Sortbørser opstår natten over. Smugling af vand bliver mere profitabelt end at sælge kokain. Kriminelle organisationer kaprer vandlastbiler. Pirater går ikke længere efter olietankskibe. De går efter skibe, der transporterer afsaltet vand. I storbyerne dukker vandspeakeasies op. Det er ulovlige steder, hvor du kan købe ureguleret, muligvis forurenet vand til lidt lavere priser. Folk tager risikoen. Sygdomme fra beskidt vand, der forsvandt for årtier siden, vender tilbage. Kolera, dysenteri, tyfus. Regeringer opretter hydreringslicenser. Du skal have tilladelse til at bruge bestemte mængder vand. En ny overvågningsstat opstår. Regeringer overvåger hver dråbe, du bruger. Smarte målere i alle hjem sporer dit forbrug. Hvis du bruger mere end din kvote, får du en bøde, eller endnu værre, dit vand bliver helt afbrudt. Og så begynder krigene. Når vand bliver mere værdifuldt end olie, ændrer verdenskortet sig fuldstændigt. Lande med masser af ferskvand bliver de nye supermagter. Canada har 20% af verdens ferskvand. Det bliver en global supermagt fra den ene dag til den anden. Brasilien, Rusland og de nordiske lande danner Aqua-alliancen. Dette er en gruppe, der kontrollerer de globale vandpriser. De kan holde verden som gidsel ved at lukke en enkelt rørledning. Mellemøsten brugte et århundrede på at kæmpe om olie. Nu står de over for konflikter, der får dem til at se fredelige ud. Nilen, Jordanfloden, Tigris og Eufrat, enhver fælles vandkilde bliver en krigszone. Indien og Pakistan har allerede atomvåben. Nu står de over for en eksistentiel krise ved Indusfloden. Kina kontrollerer det tibetanske plateau. Det er her Asiens største floder udspringer. Dette giver dem et våben, der er kraftigere end noget militær. De kan bogstaveligt talt slukke for hanen for 2 milliarder mennesker nedstrøms. Men her er konflikten, der ændrer alt. USA og Canada har været allierede i 200 år. Nu står de over for deres første militære konfrontation. De store søer indeholder 21% af verdens ferskvand på overfladen. USA forsøger at bygge en uautoriseret rørledning. De ønsker at flytte vand til de tørkeramte sydvestlige stater. Canada truer med militæraktion. NATO-brud. Alliancer, der overlevede 2 verdenskrige, bryder sammen på grund af vandrettigheder. I mellemtiden forsøger desperate nationer det utænkelige. Lande sender militære ekspeditioner til Antarktis og Grønland. De går ikke efter territorium. De vil boksere enorme isbjerge tilbage til deres kystlinjer. Skibe kæmper i iskolde farvande om frossent ferskvand. Det lyder absurd. Det er desperat, men det sker. Men mennesker er overleverer. Efterhånden som krisen forværres, accelererer innovationen. Atmosfæriske vandgeneratorer bliver obligatoriske i alle bygninger. Disse maskiner trækker fugt ud af luften. Genetisk modificerede afgrøder, der vokser med 90% mindre vand, breder sig over tidligere landbrugsområder. Urinvindingssystemer. Ja, det bliver standard i hvert hjem. Den toilet-til-hane-teknologi, som alle fandt ulækker, holder nu civilisationen i live. Ørkenlande som Israel og Saudi-Arabien investerede i afsaltning for årtier siden. Nu bliver de teknologiske ledere. Deres ekspertise er milliarder værd. At omdanne saltvand til ferskvand bliver den mest værdifulde proces på jorden. Men afsaltning kræver enorme mængder energi, hvilket bringer os til den ultimative ironi. Her er, hvad der sker næste gang. Efterhånden som vandpriserne overstiger olie, bliver olie løsningen. Massive oliereserver er nu relativt lidt værd, så de bliver brændt af for at drive afsaltningsanlæg verden over. Den ressource, der engang var dyrebar, bliver nu forbrugt i enorme mængder blot for at skabe vand. Vi omdanner i bund og grund olie til vand. Den miljømæssige påvirkning er katastrofal, ekstremt skadelig. CO2-udledningen tredobles. Klimaændringerne accelererer. Dette skaber flere tørker, hvilket øger vandmanglen, hvilket kræver mere afsaltning, hvilket forbrænder mere olie. Det er en dødsspiral. Men her er det virkelig chokerende. Dette scenarie er ikke så usandsynligt, som du tror. Lige nu, i den virkelige verden, var Cape Town, Sydafrika, tæt på at nå dag 0 i 2018. Det er den dag, hvor de ville slukke for alle haner. Californiens underjordiske vandforsyninger bliver tømt 50% hurtigere, end de kan genopfyldes.
Colorado-floden forsyner 4 millioner mennesker med vand. Den har ikke nået havet i årevis. Flaskevand koster allerede mere per gallon end benzin i de fleste lande. Vandfutures begyndte at blive handlet på Wall Street i 2020. Det bliver allerede behandlet som olie. World Economic Forum har udpeget vandkrisen som den største globale risiko. FN forudsiger, at i 2030, altså kun 6 år fra nu, vil vandefterspørgselen overstige udbuddet med 4%. Vi forestiller os ikke en fjern fremtid. Vi ser de tidlige stadier udfolde sig lige nu, og her er den mest foruroligende del. I modsætning til olie findes der ikke noget alternativ til vand. Vi har fundet alternativer til olie, elbiler, solenergi, vindenergi. Men du kan ikke opfinde syntetisk vand. Du kan ikke udvinde det fra rummet hurtigt nok. Du kan ikke leve uden det i mere end 3 dage. Når vand bliver dyrere end olie, ændrer det ikke bare økonomien. Det ændrer, hvad det vil sige at være menneske. Hver biologisk funktion, hver afgrøde, hver industriel proces, hvert aspekt af civilisationen er afhængig af overkommeligt vand. Fjerner du det, får du ikke bare dyrt vand, du får verdens ende, som vi kender den. Så hvad skal du lære af dette mareridts-scenarie? Vand er allerede ved at blive dette århundredes krise. Overgangen fra overflod til knaphed sker ikke fra den ene dag til den anden. Den sker nu langsomt, på måder vi vælger at ignorere. Hver tørke, der varer lidt længere, hver underjordisk vandforsyning, der falder lidt mere, hver gletsjer, der smelter lidt hurtigere. Det er ikke længere advarsler, det er symptomer. Spørgsmålet er ikke, hvad nu hvis vand bliver dyrere end olie? Spørgsmålet er, hvad vil du gøre, inden det sker? For i modsætning til dette hypotetiske scenarie, har du stadig tid. Tid til at spare på vandet. Tid til at innovere. Tid til at kræve politiske ændringer. Tid til at værdsætte det mest værdifulde stof på jorden, før markedet gør det for dig. Her er mit spørgsmål til dig. Hvis vand koster $50 per gallon i morgen, hvad er så det første, du vil ændre ved dit liv? Skriv dit svar i kommentarerne nedenfor. Jeg er oprigtigt nysgerrig efter, hvordan folk vil tilpasse sig. Og hvis dette scenarie fik dig til at tænke anderledes om det vand, du tager for givet lige nu, så overvej at dele denne video. Jo flere mennesker, der forstår, hvad der står på spil, desto større chance har vi for at forhindre, at denne fremtid bliver vores virkelighed. Glasset med vand ved siden af dig kan være det mest værdifulde, du ejer. Du ved det bare ikke endnu.